Det er ikke tyk. Det er vildt. Skal den holdes længere efter, eller hvad skal den hælde ned langt? Det er godt, at vi skal have dernede til sådan en standardstilling bagefter. Nej, Søren gør sådan der. Vi ses. Søren gør sådan. Vi ses, ja. Det er det fint. Søren. Har vi brugt den der? Tak. Vi skal også have noget frakket vest over det. Nej, det kommer nok. Det kunne jo sjovt, at du træder på den der. Kan du godt lide at være foran kameraet, Johan? Ja, for de andre, de bare flyver ud, men de gider ikke høre det. Kan jeg bare køre? Ha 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 ha.